Ja, nu, jeg vil ringe til lægen, altså. Ja, det, bare, du må gerne komme. Ja, hej. Kom ind! Goddag. Jo, men er din hjemme det? Jamen, det er ikke på hende. Ja, men hvad fanden er der sket? Jamen, altså, jeg har slået skulderen. Hvad fanden har du lavet, mand? Altså, Kan du se? ja. Der er sgu da kommet et godt mærke. Det kan jeg godt se. Sætte mig, hvad laver du hen? Det kunne sgu da. Slut til dine konfekter. Ja, okay. Ja, men jeg tror sgu, der er sådan nogle bananforbindinger på. Ja. De plejer det. Ja, okay. Altså, så bliver du ret en tur ind på dem. Hvad fanden er der sket, mand? Hvorfor? Jamen, det var ikke, jeg nakkede om det med Mohammed, så kommer han der. Så kommer han der mystiske mænd, der bare gør mig lammer. Det er sgu rigtig godt. Nå, okay, tak for det. Ja, tak for dig, mand. Må det godt. Jeg skal nok, vi skal spise bananerne. Første 2 uger, du ved. Ja, selvfølgelig. Ses, mand.